fester. Første start i Nordic Bet Ligaen og første mål for dine støvler. Først og fremmest OB og Nature Energy Park. Hvordan var det at spille her? Det er en sindssygt fed kulisse selvfølgelig. Nok den bedste, vi kan komme ud for i rækken. Så jeg synes jo, at vi håndterer det fint. Vi skal lige ind i det. De første 10, hvor man godt kan mærke, at der er lidt ekstra tryk på fra holdet og fra fansene, som selvfølgelig holder med OB, men jeg synes, vi klarer det fremragende. Og tilbage til kampen. Vi ender med at tabe snævert 3-2 her på udebane i dag. Hvad er det, der ikke lykkes for, at de sidste procenter går vores vej? Ja, det er tungt. Det er selvfølgelig virkelig tungt. I første leg taler det så tydeligt sprog. Vi er jo med spillemæssigt. Der er ikke en finger at sætte på vores spil og vores attitude, men det er standarderne igen desværre, som vi ikke er afklaret på. Det koster bare i sidste ende, når man ikke holder de aftaler, og så står der 2-0 lige pludselig på to dødbolde. Så ja, det jeg vil nærmest sige, det er standarder. Og tilbage til, at det blev første mål fra dine fødder i ligaen. Du lever af at score mål. Hvordan var det at score? Jamen, fantastisk følelse jo selvfølgelig. Og det 2-2, så det er jo en sindssyg indstilling, vi viser holderen, at vi kan komme tilbage 2-0 nede. Nok det sværeste sted at spille i Nordic Bet Ligaen og komme tilbage på den måde, og så kunne vi bringe selv med et mål. Det er jo det er lige, hvad jeg håbede jo. Det var desværre ikke nok i dag, men 100% et skridt i den rigtige retning. Stor kamp i dag. Stort kamp på onsdag på hjemmebane mod Silkeborg i pokalen. Hvordan ser du frem mod det? Jamen, vi skal blive ved med at bygge på. Vi er inde i en god udvikling. Det synes jeg, vi har været i al den tid, jeg har været i klubben. Vi skulle have haft nogle flere point. Det kan vi ikke bruge til noget nu. Men vi skal blive ved med at arbejde med de ting, som vi arbejder med. Fordi man kan se, at vi er fuldstændig med. Og på et eller andet tidspunkt, så er det stolpe ind, i stedet for stolpe ud. Så vi skal bare blive ved.